Anne, stop. Jeg gider ikke høre på det der. Igen, du var også på arbejde torsdag og fredag og hele weekend. Det er simpelthen for dårligt, det der. Ej, fandme gang nøgen. Altså, det er brød. Jeg bruger fandme mere tid på med andre, det gør. Jamen det gør du. For jeg har snakket med Susanne, og Susanne hun siger, at Michael han er altid hjemme i weekenden. Jamen, det gider jeg ikke høre på, fordi min funktion i arbejde gør, at jeg skal være der måske noget mere end Michael er. Ja, men så bliver du simpelthen nødt til at prioritere noget bedre, fordi det er ikke fair over for mig og vores datter, vi har, og det er bare ikke i orden. Jeg synes helt, det er i orden. Jeg er blevet kaldt på vagt igen, så jeg smutter. Ja, okay. Far? Hej. Jeg er altså virkelig meget i tvivl om, hvilken kjole jeg skal have på til festen på fredag. Hvad synes du? Lytter du overhovedet? Ej, undskyld, der har bare været så meget på det sidste, så jeg er sådan lidt... Men er det noget, du vil snakke om? Ja, men det er mest fordi sådan... Ej, nu skriver han igen. Det er min far, og han siger, at han blev kaldt på vagt. Og han var også kaldt på vagt i går, og han var også kaldt på vagt sådan 3 gange i sidste uge. Og det er bare... Jeg tror måske, han er min mor utro. Nej vel. Jo, altså jeg fandt nogle ting derhjemme, og det er ikke mine, og det er heller ikke min mor, så jeg tænker bare, at det kan kun være det. Jeg har altså været virkelig meget i tvivl om, jeg skulle fortælle dig det her, men jeg har altså set ham gå op i en opgang over på Stjernepladsen. Nej, mener du det? Jeg bliver nok nødt til at gå derhen og finde ud af det så. Ja, så kan du blive afklaret med det. Ja. Jeg bliver nødt til at finde ud af det her. Jeg ved godt, hvad du laver med min far.